Hej alle sammen, jeg vil lave sådan lidt turn off faktisk noget. Men whatever. Og jeg kan bare få noget ud. Det er bare sådan en afslappende dag i går, blev krævet mig. Jeg skal bare have hestehæle på, til at det ikke set godt. Nå, whatever. Ja, jeg vil lave sådan en nejlak sammen. Jeg får halvdelen nu, og så halvdelen i en anden video. Ja. Jeg har sådan her. Den får jeg nu. 5 mærker får jeg nu. Sådan. Hvor det var. Ja. Jeg starter bare med den ene, når jeg har taget lidt fra min mor. Den her. Jeg kan ikke se, hvad der står. Men den her, den er pink. Jeg siger bare, kom med farve her. Så har jeg en... Hvad kan jeg med? Et mørkere pink her. Så har jeg en rød. Så har jeg en sort med meget lidt glimmer. En hvid med glimmer. Det går hurtigt i dag. Bare en helt almindelig, helt kraftig hvid. En sølv med lidt glimmer. Og en guld med lidt glimmer. Hvis I ikke ved hvad det er, så er det sådan her. Sådan nogle, som du kan lave negle med. Det er som jeg har brugt på min dag. Men selv prikken. Så min kasse. Pingviner her. Dem bare til det så. Excuse me. Okay. Min næste samling. Det er også lidt alle sådan slags det der. Sådan her. Okay. Men først det her er det med sort her. Hvid. Nej. Sort og hvid. Det kan lave prikker. Der er en tynd en her, der kommer det ud. Mest prikker bruger jeg til. Den er lidt svær at lukke. Og så åbner jeg lige den anden her. Sådan, og så er der også en her. Pensel med. Så jeg kan bruge den til det der. I den anden der er gul og pink. Og den her der er blå og sølv med glimmer. Den er sølv, der er altid glimmer i det. Så har jeg et andet mærke. Og man starter med dem der kan krakke lidt der. Og det er hvor der er mærker der. Det her det er mærker. Det er pendelse nu. Sort der kan krakelere. Ja, krakelere der. Og en lyserød der kan krakelere. Så har jeg en sort der ikke kan krakelere. Resten her kan ikke krakelere. Så har jeg en mørke pink der ikke kan krakelere. Og så har jeg en lidt lysere pink der ikke kan krakelere. Så har jeg 3 af den mærke her. Ja. Tænder farver-agtigt. Ja. Den første det er så en gul, orange eller noget. Den anden design var en sort. Jeg kan lige se et pensel, fordi nogle af dem er gode pensler, og nogle af dem er dårlige. Det er altså en fin tynd en. Det er godt. Okay, det tror jeg faktisk alle sammen er den her. Den anden det er sådan en sort en. Eller sort det er sådan lidt gårdficielt, men det synes jeg ikke der. Det er også en tynd en. Jeg synes sort det var nej. Så er der en pink en. Jeg har faktisk fået alle sammen. Så den her den er lidt større på den pink, men whatever. Det er stadig pink. Undskyld, jeg kigger lige der nogle gange. Jeg kan bare ikke lukke sig ind her. De sidste 3 her, de får H&M. Den første, det er der starter med det, jeg bedst kan lide.
Jeg kan godt lide neonfarver. Så jeg har sådan en orange en her. Så og så kan jeg også godt lide den blå her med lidt glimmer af. Synes jeg også er meget fedt. Så har jeg en lyserød her med glimmer af. Eller Bordeaux-agtig. Bordeaux lyserød, hvor det var. Med lidt glimmer af. Undskyld, jeg siger sådan, hvor det var. Jeg tror godt, at vi kan tage min nyeste igen. Ej, så tager vi Pieces. Jeg kan godt lide at tage Pieces, du. Okay, min første. Min nyeste, det er sådan Pieces her i lyserød pink. Ej, jeg har faktisk nogle farver, der minder lidt om her. Og jeg har sådan en blå, blålig turkis-agtig, hvor det. Ej, ja. Så har jeg også en med nogle prikker på. Jeg synes personligt selv, den er græn, men det var bare inden det på et tidspunkt. Jeg skal lige prøve at tænke, om de ikke er samme farve. Det kan jeg ikke sige. Ej, så har jeg en sølv, der er en lys sølv med glimmer og en mørk sølv med glimmer. Så. Ja. Yeah. Det var inde på det tidspunkt, hvor jeg købte den. Så har jeg en Essie-nejlagt i farven. Jeg der ikke farve på faktisk. Nu skal jeg så det bag det der mærke. Jeg prøver lige noget. Nope. Jeg lidt her farve. Men for det er dem her, jeg lige har fået. Eller det er mit lidt. En anden. Sådan for det meste nogen, der også har stjålet på min mor. Så. Ja, men hej hej.